Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. De har egentlig fået nogle okay afslutninger. Ja, men enig. Men det er jo en stor forskel på. Ja, godt spillet, Wolfpack. Godt. Det var solidt dunk af D. Franklin her. Og så skulle det jo heldige Wolfpack, de får bolden. Ja. Ja, godt spillet. Ui! Svært skud. Ud og helt nede og... Gode bevægelser. Wolfpack over de sidste mange kampe, så starter de rigtig godt ud, faktisk. Ui. Og så kommer vi ingen vejen. Ja. Ej, det er bedre. Der. Rødvin. Jeg vil sige dig. Nå. Den skal de jo have, William Asbjørn. Det skal han simpelthen, ja. 10 meter i forhold til Horsens store spillere. Sådan. Fordi man selvfølgelig har forskellige kompetencer. Godt spillet af Afrikas. Sådan! Og man så oven i købet har tid og energi til også at lave en masse punkter om siden. Woodpack, det er jo fornemt. Godt gået af Brofken. Der er nogle nye initiativer. Ja, for pokker. Og det er Kuso med 8. Der er ikke meget bevægelse i de andre fire Wolfpack-spillere. Der, så går han til den. Godt set. Godt spillet, Mark. Evan Jarl kan ikke gå forbi ham, men må tage af. Evan Jarl med en træer. Godt set af. Ja, det er godt. Hvis vi lige skal runde først. Og for Horsens IC. Så går Frederik Rungby med en træer. Fra hjørnet. Lidt for fri. Godt set. Ja. Slip den. Sådan der. Åh, godt forsvar. Ja, det er hurtigt hænder. Jeg skal have sådan her, og så bliver det til en alley-oop. Jeg skal have sådan en hurtig træer. Ja. Der var en. Ja. Det er forsvar på et indspil. Ja. Så. Nå. Er tredje periode 17-29. Ja, men det er jo så skidt, mand. Altså, August Haas, der bare skal aflevere den ene til Andreas Mogensen. Ja, meget godt, det ikke er en enkelt spot på der. August Haas med tre point. Som, hvor de får lavet dem om, hvor faktisk det har stor betydning. Og kunne man eventuelt bruge... Men bare altså hvor bare debat det skaber ikke urin til sådan det er meget godt.